Så. Velkommen til den første af 2 videoer, hvor jeg viser, hvordan man kan samle en FPV quadcopter, som denne her. Jeg kommer til at se nogenlunde lige ud som den her, fordi det er de samme komponenter, vi har tænkt os at bruge. Og det er den samme byggemåde. Så lad os prøve at kigge på det. For at starte et eller andet sted, altså man skal bruge en dælens masse ting. Og det kan nogle gange godt være lidt indviklet og se lidt rodet ud, og her man vil ikke rigtig vende. Hvis man tager sig lidt tid til lige at sætte sig ind i tingene, så er det altså ikke så slemt. Hvis man har bygget sin første quadcopter, så kan man altså bygge flere i forskellige størrelser og former og alt muligt. Men vi starter i hvert fald for det allerførste med en ramme. Det her, det er en Hobby King, en 60 kroners ramme, som plastik ind. Og den har altså fløjet lidt med. Ikke den her vel, men den der. Og jeg er altså udmærket tilfreds med. Den er relativt let. Den vejer 90 gram. Og der er ikke lige så fandens meget plads på, men det er altså en udmærket ramme til 60 kroner, det synes jeg. Hvis man sætter lidt skum oven på toppen, sådan ligesom jeg har her, så kan den altså holde til at skvatte ned og banke i forskellige ting. På rammen kommer der så, for det første kommer der nogle motorer på dem. Jeg har valgt at bruge dem her. DUS motorer, 1806 og 2300 kV. Det er en motor til 60 kroner, vil jeg tro. Og den har jeg så fået hjem fra Hobby King af. Så det er i hvert fald dem, jeg har valgt at bruge. Der er masser af power i. Og den skal nok kunne blæse afsted med en god hastighed. For at kunne kontrollere de der motorer der, så skal vi have en elektronisk speed controller. Yeah. Så der har jeg valgt at bruge dem her så. Hobby King 10 amperes, som lille blå nogen. Og de koster, tror jeg, 40 kroner. Det kan godt være, at de skal programmeres om. Der skal noget andet timing i dem, og måske en anden opstart, så den ikke er så blød i opstarten. Det kræver lige lidt tid at sætte sig ind i det. Hvis jeg lige får mig taget sammen, og jeg har tid til det, så kan jeg godt lige prøve at vise jer, hvordan man kan gøre det. Det er noget med noget biblyde og noget pjat, og det er lidt indviklet, men det kan godt lade sig gøre. Vi skal bruge en flight controller, fordi man kan ikke rigtig flyve uden flight controller. Førhen i tiden, der har jeg brugt KK board. Det er et udmærket board, som er relativt robust og nem at håndtere. Og den gør næsten det meste, hvad man siger til den. Men til den lille her, der har jeg valgt på grund af vægten, har jeg valgt at bruge en AC 32, som vi skal have løjet nogle pinde på. Og noget ledningværk til noget CPPM. Og vi skal have sat en bosser på den. Så jeg skal lige finde ud af, hvilken en af de ledninger her, der er bedst. Det har noget med længden at gøre. Det er første gang, jeg skal sidde og rode med sådan noget CPPM, så det bliver lidt spændende. For at kunne kontrollere det hele med en fjernbetjening, så skal man have en modtager. Jeg har så valgt denne her, FreeSky D4R2. Det er nemlig en, der kan køre CPPM, og den er relativt let, og vejer ikke ret meget, og lille. Ikke nok med det, men der er også telemetri. Yeah! Så vi kan få informationer ned til vores fjernbetjening. Eller som Dennis, han siger, man kan også få det op som on-screen display på sin super-duper skismarte, hvad man nu har at vise billedet i. Vi skal bruge et battery. De fleste, jeg har nok ikke prøvet andre endnu, men altså jeg fløjt med dem her, Nanotech 1300. Og der er altså meget power i. Der er rigeligt.
med power i hvert fald. Den er relativt let og giver omkring 5 minutters flyvetid. Og det er i hvert fald nok. Så har man løbet, skal man løbe lige ned og dulme naverne med eventuelt en øffefant, eller hvad man lige kan finde på. For at kunne få den i luften overhovedet, så der skal man have nogle propellers. Det her, det er det her, det er nogle 540, som jeg har købt hjemme i Danmark. Og de koster sgu næsten det samme. Om du køber dem i udlandet, eller om du køber dem herhjemme, det er fandme snart en ski. Herhjemme giver du en 5'er stykket. Nej, vel lidt. Det med de kommer sgu ikke herhjemme fra. Men herhjemme giver du i hvert fald en 5'er stykket. Og i udlandet giver du måske 3,5 kroner stykket. Men så skulle du så vente i 3 uger, inden de kommer. Så hvad er bedst? Jeg vælger at skulle købe nogen herhjemme i hvert fald. Så får man den temmelig hurtigt. Og altid købe rigeligt med propeller, fordi altså, skal være der med ned eller banke i et eller andet, så går der nogle propeller til, det er klart. Se, det er alle de komponenter i hvert fald, hvad vi skal bruge. Så skal vi bare have dem sat sammen på en eller anden måde. Så vi rykker det her lidt. Se. Propeller, flycontroller, den se. Hvad vi skal bruge for at få det hele sat sammen. Vi skal bruge noget ledning. Jeg skal lige hvor tyk det her det er. Det er vel så tyk. Vel. Det er den, jeg har brugt til alt muligt andet. Jeg kan sgu ikke huske det, men jeg skal nok lige, jeg skal skrive i beskrivelsen af videoen, hvor tyk ledning jeg har brugt, så jeg lige finde ud af det. Vi skal ikke bruge ret meget, det her det er altså mere end rigeligt, og jeg tror vi kun kommer til at bruge så meget her som det der. Det skal nok gå. Vi skal bruge et stik. Så jeg har valgt nu her til XT60, eller har jeg valgt at bruge et XT60 stik, fordi at det er det der sidder på batteriet når det kommer. Og det er tit og ofte de stik der sidder på de små batterier her. Så derfor skal vi have løjet et XT60 stik på den ledning. Vi skal bruge noget krympeflex, fordi når vi løjer, så skal vi have isoleret de ledninger, hvad vi nu har løjet. Så jeg har forskellige størrelser. Jeg har en tynd en her, som vi skal bruge, når vi løjer motorer sammen med EC. Jeg ved ikke om det er en 3 mm, jeg tror det er en 3 mm eller en 4 mm måske. I can't remember. Men det er i hvert fald noget i den retning. Det her er vist en 6 eller 5 mm. Den skal vi bruge, fordi den skulle gerne passe hernede i, ellers så har jeg i hvert fald en der passer. Den skal vi bruge her til de her XT60 stik. Og så har vi en der er lidt tykkere, som vi skal bruge til de ledninger her, når vi får det hele løjet sammen. Det bliver 4-5 ledninger løjet på en gang, så det gælder lige om at få en krympeflex udover, som kan dække det hele. Det er udover krympeflex og ledning. Så skal vi bruge velcro. Jeg er en kæmpe stor fan af velcro, og kombineret med velcro med strips, så får du noget, du aldrig nogensinde kan rykke fra hinanden med. Det kan tåle at banke ind i vægge, og det kan tåle at skvatte ned fra høje højder og alt muligt pjat. Plus det observerer en masse energi. Hvis du har tænkt dig at skrue fast, og du flyver ind i en mur, så udsætter du dine komponenter for sådan en stor høj G-effekt. Og det gør du altså ikke, hvis du sætter med velcro, fordi det kan give sig en lille smule, og der er en strips ud over, men det falder altså ikke af. Tro mig, det er blevet testet flere 100 gange. Velcro. Vi skal bruge noget værktøj også. En hobbykniv. Jeg bruger den til at afisolere ledninger med, det viser jeg her lige om lidt. Vi skal bruge en saks til at klippe velcro med. Vi skal bruge en lille tang. Eventuelt til at klippe ledninger i den rigtige længde med, hvad vi skal bruge. Vi skal bruge en skruetrækker.
Vi skal bruge nogle strips, som jeg nævnte før. Vi skal bruge en løjekolb. Og vi skal bruge noget løjetinde. Jeg har 2 forskellige slags. Det her er en, jeg lige skal have testet. Jeg ved sgu ikke lige, hvor god den er, men det finder vi jo ud af. Og så har jeg taget en tang med. Jeg ved sgu ikke, om vi skal bruge den til noget som helst. Måske til at spænde propeller. Eventuelt. Hvad der er pivsmart, når man skal løje, det er sådan en som denne her. En hjælpende hånd. Eller 2 hjælpende hænder. Vi skal også bruge noget Loctite og et Umbraco-nøglesæt. Eller vi skal faktisk kun bruge den lille af dem her. Denne der. Ja, det var vist det. Så må vi jo bare i gang. Så må vi hellere komme i gang. Så. Hvor fanden starter vi egentlig? Vi skal i hvert fald starte med noget motorværk. Ja. Se. Der skal man lige tænke sig lidt om, fordi der er flere måder, man kan sætte dem på. Pivsmart er nok at få ledningen indad. Vil jeg mene i hvert fald. Lys på. Ja. Få ledningen indad. Hvis de hænger herude til den ene side, det er dumt. For først så ser det piveåndsvagt ud, men det er i hvert fald ikke så smart. Få dem indad. Der er flere måder at sætte de motorer her på. Altså jeg har valgt, jeg stripser dem. Jeg stripser dem fandme fast. Jeg gider ikke alt det skruelort, og det knækker alligevel lidt pis, og de er så små, og det er dummere og alt muligt. Så de bliver stripset. Det er lidt tricky, men det kan godt lade sig gøre. Det trickset er, og se om man kan zoome ind, og man kan se hvad jeg laver. Se, trickset er at få en strips igennem her. Sådan her. Og en herovre, men det er lidt sværere, fordi der skal den forbi noget ledningværk og noget snot. Og det er ikke fordi, der er fandme så meget plads. Men det kan altså godt lade sig gøre. Så prøver vi skulle lige kigge på. Så jeg skal sætte der, så skal jeg have en op. Der. Den her igennem. Jeg ved ikke om I kan se det, men sådan der. Og så skal den sådan set bare lukkes. Jeg ved ikke om I kan se det. Kan I se det? Ja. Så skal den sådan set egentlig bare lukkes. Men nu tager vi lige den næste. Det kan godt være nogle gange noget bøvl at få den sidste igennem. Det er over de ledninger herovre. Så det er det smart, hvis det skal igennem ledningerne, eller hvor ledningerne de kommer ud, og få den nede under ledningerne, så den hiver i det her selve rammen af motoren, i stedet for at hive ledningerne. I kan bare se. Sådan. Og så har vi næsten
Så har vi næsten monteret en motor. Det kræver lige lidt nolleren rundt frem og tilbage. Så har vi monteret en motor med strips. Simpelthen. Så nemt var det. Og skal de gå hen og knække de strips, så er det jo simpelthen bare at søge nogle andre strips. Det kan ikke være nemmere. Så. Det var en motor. Så nemt er det. Se, så skal vi bare have gjort med de resterende motorer, men jeg venter lige lidt med dem, fordi jeg skal lige prøve at se, hvor lange ledningerne vi skal have, fordi de skal jo fremme, så vi skal have vores batteri, den skal vi have til at sætte hernede, så den er vi nødt til at have lidt plads til. Skal jeg jo sætte sådan her. Jeg ser, at de kommer herude på. Nå, vi er nødt til lige at sætte noget velcro på i hvert fald. Vi skal godt starte et sted. Cirka der nu. Bare gør det. Så. Trykker godt på, så holder det selvfølgelig noget bedre. Vi skal have noget velcro på de her ESC, altså dem her, væk med dem. De sidder fandme kun i vejen, de små sataner. Og det er så med alle sammen, det skal gøres til ved jo. Nu er jeg allerede tom. Så. Ud med dig, din klatten. Så. For dem her felt af, de sætter alligevel ikke ret godt. Og de er ikke til nogen verdensnyt. Enten man kan glo på, hvad det er for nogen. Man fanden er interesseret i at glo på det. Jeg er i hvert fald ikke. Se. Velcro. Ja, hvad er smartest? Det ved fandme ikke. Det er ikke smartest at sætte dem her over på den flade side. Kan det ikke være godt? Så, velcro stump kan man gemme, så har man flere stumper lige pludselig. Så, lige det var 2. Det var 3. Og så 4. Scheiße. Så. Okay. Så. Det kan godt være, at der lige skal et stykke velcro med på, men det kan man jo så gøre op med sig selv, om det bliver nødvendigt. Altså jeg ved nemlig, at det muligvis bliver nødvendigt. Måske. Det kan godt være, at det ikke gør det. Sådan her.
Sådan. Se, nu har vi dem på. Vi kan godt fjerne noget batteri her igen. Så skal vi have lavet længden af de her ledninger. Jeg ved ikke, altså på den her over har jeg selvfølgelig det er lige lidt længere. Også fordi at jeg har brugt den ramme herovre. Så der var motorerne, de var konstrueret sådan, at når de faldt af, altså stripsene knækkede, så faldt motorerne af. Og så var det godt lige at have lidt ekstra ledning, men ekstra ledning vejer jo bare jo. Så jeg tror sgu bare, at en lille smule ekstra skal der vel bare på, ikke? Så dem her, de er jo pre-tændt, så er jeg fri for at gøre det. Så hvis man siger, ikke bare her, skal ikke bare gøre det. Så, nu er det sket. Der har man så nogle stumper her til over, så det ved jeg ikke lige helt. Det kan komme over og ligge over i den her stump velcro der til over. Så. Det gør man så bare med alle sine motorer, men nu viser jeg lige den her, hvordan vi lige får den her lavet. Og så laver jeg så resten bagefter, fordi det er da ikke nødvendigt, at man skal stå og glo på sådan noget. Så. Det gør man sådan her. Lige på kniven og ruller den gang. Så kan man trække isoleringen af. Det er jo smart, hva'? Så, den sidste. Sådan. Se, så skal vi bare have dem her løjet på. Det gælder om at få den løjet rigtigt på. Og jeg ved af erfaring, at den der kører mod uret, der passer farverne. Rød til rød, blå til blå og sort til sort. Og selvfølgelig hvis du bytter rød og sort rundt, så drejer den selvfølgelig en anden vej. Okay. Så er der vist jord i. Så den her over, den kommer til at dreje med uret, og så skal jeg have sort til rød, og rød til sort, og blå til blå. Men det er ikke altid, så det kan godt være, at man lige skal lave en tjekker. Fordi får man alle sammen løjet på, og det er forkert, så er det jo forkert. Og så er det altså ikke ret sjovt, men så gider man altså ikke at arbejde mere på det. Jeg har gang i min løjekolbe. Den her ramme her, den kommer væk. What the shit var det? De her skide ben. Den skal vi ikke bruge. Nu pre-tænder jeg lige dem her først. Det kan jeg heller ikke bruge. Så. Det er relativt små ledninger dem her, så de skal ikke have fandens meget varme. Fordi at så brænder man fluksen af. Det kan man se, når det ryger helt vildt meget. Det skal selvfølgelig ryge en smule. Men hvis det ryger for meget, så er det fordi der er for meget varme på. Ej, for glemme! Jeg skulle godt nok lige være godt det der. Crumble flakes. Det skal vi skulle lige huske at have på enden af. Og lige for at gøre det hele lidt pivsmart, så prøver vi i dag noget nyt. Og sætte sådan en fuddeldudel henover. Så prøver vi sgu lykken.
Magnus og myggen. Går ikke til du? Scheiße. Hvad fanden var det med det i? Skulle der være billeder af, han er for dem, der går det her. Nej. Det var sgu op i alt muligt. Okay. Den skal ikke på. Så har man en ny loddespids. Så det var en, den skulle køre med i uren, ikke? Jo, det skulle den. Så det må så være sort til rød, og rød til sort, og blå til blå. Eller? Ja. Så. Vi kan lige have denne her rengjort. Det er noget, der duer ned i sådan en her, nu skal I bare se. Woohoo! Så kører vi sgu. Se, trickset er simpelthen bare, og de skal jo bare lige ind og røre hinanden. Nu er de jo så pre-tint begge to. Det kan godt være, at hvor det der det blev. De er altså ikke skide godt pre-tint dem her, kan jeg se. That's not good, du. Dem skal vi lige have lavet lidt bedre. Skal vi have lidt? Ups. Der var lige rigtig med varme i den her. Den er lige varm nok. Ud igen. Det var bedre det der. Og den sidste. Ups. Jeg fik der lige en lille dulle den der. Hvis den får sådan en lille dulle, så kan man lige nappe lidt af, fordi hvis den er for spids, så kan den altså godt prikke igennem krømmefleksen. Kan se det? Det går nok ikke. Men i hvert fald godt nok det her. Så skal vi bare have en krømmefleks ud over. Og hvis man er så pivsmart, at man har sådan en dremmelfætter, så kan man bruge den varme luft herfra til krømmefleks. Sådan. Og det skulle så være det. Vi kan se det. Der kunne vi eje. Han laver noget. Strømmen er på. Nå jo. Nå. Fuck det. Det er i hvert fald godt nok, det synes jeg. Lidt lang måske, men som sagt før,
i kraft, så er lige så langsomt som de andre, men jeg har lavet. Nå. Ja, man kan jo godt lave det pænere, hvis man render i små ledninger. Men det gør jeg altså ikke. Olie motorer. Jo, hvad da? Ja. Så fik jeg løjet alle motorerne på alle EC'er, så nu skal jeg bare lige have stripset resten. Så, voilà. 4 motorer monteret. Hvad skal vi så nu? Ja, vi skal i hvert fald have lavet noget strøm til EC'erne. Og det vil vi gøre. Det er en god idé at få dem her signalledninger så langt væk som overhovedet muligt, fordi de skal overhovedet ikke ligge i vejen på nogen måde. Så vi kan faktisk gemme dem her. Der. Sådan der. Jeg gemmer den her. Ikke med den. Det er ikke fordi de skal gå igennem her, men det er nu bare lige for at få dem væk. Sådan så vi har lidt plads her til at arbejde på. Så. Der er flere forskellige måder at gøre det her på, ikke? Det vil jeg pleje at gøre. Altså, jeg løjer dem sgu da bare sammen i et. Og så lader jeg dem ligge hernede. Eller vi kan prøve at se på denne her. Hold dondu. Sådan her. Kan I se det? Det virker altså udmærket. Og det er en simpel løsning. Og den er let. Der er ikke noget, der kan gå i stykker. Der er absolut intet, der kan fejle. Ikke andet det løgninger der. Eller man kan på en eller anden måde få skaffet sig, de følger jo med de forskellige rammer nogle gange, som power distribution board, som den her, kunne man også godt bruge. Altså det er jo bare plus og minus, ikke? Så bestemmer man bare lige selv, hvad der skal være plus på den her i hvert fald. Det er bare at tage en af dem, og så bare løje 4 ledninger på. Men nej, den bruger vi ikke. Altså, jeg ved af erfaring, at det er i hvert fald udmærket bare at løje dem her sammen. Sådan her. Og så alle de røde sammen nøje. På sådan et stykke her. Ikke? Kan vi lige nappe en af i den længde, hvad vi nu lige. Sådan. På sådan et stykke her. Det her det er noget ledning, jeg har net fra Biltema. Det er ikke lige just det allerbedste at bruge, fordi at det er ikke silikoneledning. Men til mig er det sgu længe fint, jeg er sgu ligeglad. Og det er nemt at få fat i. Det hvad vi kan gøre, vi kan afisolere dem her. En efter en, og få dem tvæblet en lille smule sammen. For ellers så bliver det fandme svært at få dem alle sammen til at hænge på her. Og jeg tror nemlig nok også, at jeg vil have noget, mens vi nu er i gang lige med at løje, noget strøm til, hvad er det der er puttet? Noget strøm til noget 12 volt udtag til noget FPV eventuelt, fordi den her kører på 12 volt, ikke? Det kommer i video nummer 2, og den her den kører op på 12 volt.
Hvis jeg afisolerer dem her en lille smule, eller yderligere end det de er i forvejen, og får dem svæbelt sammen til en stor svæbel, dudel, runde, fanden, fætter, rund i hvert fald, ikke? Alle sammen. Se, skal vi lige have dem, så fik fået bundet en knude på dem, og kunne da være skidesmart. Kæmpe stor knude. Se de røde. De røde først. Og så ser vi tværbel, hvis vi kan det. Det kan godt være, at den var lidt handy alligevel så. Det er da ikke... That's not easy. Sgu da fordi de har pre-tinnet dem og alt muligt pjat. De sataner. Så. Prøv at starte op med en lodkolbe. Jo, der kom den til. Jamen, vi prøver sgu da lykken. Sådan et dog. Jeg skal nok have noget mere varme, men det kommer først, når vi lodder den på denne her. Nu skal vi lige have den her pre-loddet lidt. Det er det vigtige at give den en god gang lodde til hele vejen rundt. Den suger nemlig varmen fuldstændig tåle. Så. Au! Det skal sgu nok gå det her. Det skal nok være godt nok. Altså der kan vi altid trække en krummefleks ud over bagefter. Så det er ikke det store problem. Det er vigtigt lige at tjekke begge sider. Om ja, det er ikke verdens bedste lodning, men altså det hele det er loddet, og det er sgu okay til mig det der. Skal man ikke rende i med små loddekolber. Hvis vi kan det med den med minusen også. Det er jeg ikke sikker på det. Scheiße. Nej. Det bliver lidt bedre det her. Så, det er bare på. Den er gået løs. Og en Scheißendreck. Så. Det skal nok gå.
der var lige inde. Det lå rigeligt på det. Yes. That's good too. Så. Over det hele. Det vil sige sådan. Og så lige tjekke den. Det kan altså godt snyde lidt. Og det er ikke fordi der er fandens meget lys her. Sådan her. Hvad var det noget? Ja. Scheiß drauf. Nå. Hier. Hvad er den tekst? Jørne. Og i år er vi færdig ved den, Jørne, det scheiß. Nå. Den er i hvert fald fat, da. Det er helt sikkert. What do I do now? Skal jeg lave sådan en her? Skal jeg løje den på? Så skal vi bruge en crumble flex. Jeg frygter, at den ikke er tyk nok. Nej, det skal nok gå. Det er fandme ikke det. Nej. Nå. Jeg skal lige fælde en anden crumble flex. Så. Så. Hvad har vi fået lavet indtil videre? Se, vi har fået noget motorstripset på. Vi har fået noget motorløjet på. Vi har fået noget strømforsyning til alle ESC'er løjet sammen. Det var sådan set det. Indtil videre. Men det er altså et stort arbejde af det i hvert fald. Og fra nu af, der kommer der faktisk... vi skal lave det stik jo på en eller anden måde. På et eller andet tidspunkt. Og så skal vi... have rodet lidt med flight controlleren. Og den skal også løjes. Og så skal vi det hele monteret. Og så er den faktisk mellem mindre... Så er den faktisk næsten flyveklar. Nu skal vi bare have nogle propelleradapter på. Og nogle propeller selvfølgelig. Så mangler der selvfølgelig FPV-udstyr, men det kommer ikke lige nu. Det kommer altså først i video nummer 2. Hvis det er i orden. Så det er så langt vi er kommet indtil videre. Det ser ikke ud af meget, men det er i hvert fald det hårdeste og det mest bøvlede arbejde. Så vi skal i hvert fald have AC-boardet lavet klar. Se, nu ved jeg, at hvad fanden er jeg? Vi skal lige prøve at kigge. What's PU smartest?
i hvert fald ikke. Ja, hvad fanden er smartest egentlig? Den skal jo vende sådan, jo. Jeg ved nemlig, at det er i hvert fald smartest at få USB-stikket ud til siden. Fordi at du kan ikke, det er komplet umuligt, hvis du får den placeret sådan pege bagud. It's not possible. Lad os lige prøve at kigge på det. Vi har sgu aldrig sådan rigtig prøvet at sætte det sammen endnu. Så. It's the first time, but I don't think it should be any problem. I think. Ja, væk med alt her juks. Ja. Den her, den vil jeg have heroppe under. Med en strips rundt om. Vi skal lige sætte den jumper i nu, mens vi lige er i gang. For at køre CPPM, så skal vi have sat en lille bitte jumper i. Det er godt nok. Det er en stinknormal computer jumper, så hvis der man køler en væk, så er de i hvert fald til at få fat i igen. Men er det ikke bare dem her der? Klub. Jeg skal ikke bare have dem her klippet over. Så. Regulært. Plus og minus og en signal. Plus er... Ja. Det var sådan. Signalvender den vej, så plus og det må være sådan og sådan og yes. Det skal jeg nok kunne hælde ud af. Det tror jeg. Hvis vi lige starter med den først. Det kan vi gøre med, at den ligger hernede på. Uden at få det her håndklæde her. Så jeg lige får dem afisoleret. Jeg tror nemlig ikke, der skal alt for meget snask rundt over det hele. Så vi tager dem sgu bare relativt korte. Det tror jeg nemlig er super godt. Nå, nej. Så skal vi i gang i noget loddekolbe, hvis den giver at starte. Den er spændt ordentligt, den saten. Så. Nej, jeg skal have en ny rist i, men kom så er den saten. Kom så. Vi fik liv ind. Vi prøver at se, hvor god jeg er til at lodde. Se. Plus i midten, minus derovre. Så. Skal de pre-tændes dem her? Var det en god idé? Det er fandme ikke, om jeg kan. Åbenbart. Det skal sgu ikke have sådan en stritter her. Nå, scheiße.
That's good, du. Så. Smid jo panden væk. Vi skal have løjet nogle maskiner på. Se, nu ved jeg så bare ikke lige helt, om jeg vil have dem til at sætte... Om jeg vil have dem til at pege ud til siden, eller om jeg vil have dem til at pege opad. Jeg kan lige så godt sætte alle sammen på, fordi ja, jeg tror nok engang, at det skal til at råde med noget server, og det er vel den vej ud, er det ikke det, Jan? Det vil jeg da tro. Det er ikke lige, hvilken hånd jeg kan tage, højre eller venstre. Det er ikke ligegyldigt. Nej, nu har jeg smeltet en propel. Ja, okay. Øvelse gør helt sikkert mere mester end jeg her, men det kan godt gå. Det var vist det. Ja. Jamen, så skal der ikke løjes lige forløbet. Først når vi skal have lavet et XT 60 stik, men jeg skal lige finde ud af længden på den. Jamen, så skal vi sådan set bare have lavet klar til, at boardet det kan det kommer herned i. Og til det er jeg nødt til at lige klippe lidt ind. Der er sådan en dudel herovre i det ene hjørne, den skal lige have væk. Sådan at vi kan få den her ned i hjørnet og ligge. Med motorerne ud til højre side. Så skal vi have klippet her også, sådan så vi kan få programstikket i den. Vi kan bare gøre det.
Så fik vi da lige lavet det. Så bliver han op igen. Sådan. Tada. Og jeg er selvfølgelig ikke sikker, at den passer jo, men det vil jo så vise sig. Så må jeg bare klippe lidt med i den. Så, så skal vi til at bruge noget af mit elskede velcro. Sådan. Bare ned igen. Velcro på denne her. Skal jeg bruge den her. Ups. Og velcro-stop over til velcro-stop. Jeg skal lige klippe det med. Super. Sådan. Hvor der fanden fuck med plads til det hele. Undskyld, jeg bander. Så. Så skal vi have huset igen. Så den her gang, der tror jeg altså nok, jeg vil sætte denne her sidelandshørne her i stedet for. Eller hvad? De går godt for langt lige antenner, men jeg kan være med dem. Jeg kom til at sætte sådan her. Sidelands. De tåler bare absolut indtil de her billige plastik p-skruer. Nu skal han have en ny strik. Så. Det er sgu ikke anderledes. De er da kommet et stykke i hvert fald. What next? Ja. Yeah. Hvad fanden er det næste? Kan vi nu til at løje det XC60 styk? Gider jeg det ikke nu? Scheisse. Der skal nok ikke nogen vej udenom. Hvor langt skal det så være, den ledning? Ikke bare det. Så. Det blev i hvert fald der. Nu er jeg håber, jeg kan få en løjet uden at den krummeflex, den krummer sig selv. That's going to be some tricky scheisse. Jeg havde kraftigt de XC60 dæk. Den er pis. Og jeg har en skål til at løje dem.
Watch krymping. Det gør krømmeflekset selvfølgelig. Skal lige have en rigtig. Men jeg ved af erfaring, at den skal sgu nok krympe alligevel. Så er det ikke bare at tage den tyk. From the beginning. Så kommer det her allermest. Fucking ST3, XC3 stik. Prøver noget nyt. Nu stikker jeg den bare herinde i. Så siger jeg bare tinde. Er det ikke det? Er der nogen, der har erfaring med det? Det er god. Jeg har fandme før haft en, der gik fra hinanden, og det var også ikke skismart. Nå, skal vi se, om den kan starte igen. Kom så. Way! Det duer ikke det. Det er fandme ikke godt. Jeg er godt nok til det. Altså. That's not going to do. Oh, der. Også. Det er en krømmefleks ud over. Så jeg tager lige stille roligt over. Prøv med den. Ups. Så skal vi få den ind i her. Der. Yes. Ah! It's working. Juhu! Og et krumpet. Så skal vi bare have en plus. En plus.
Alt færdig med at lodde. Vi skal have sat vores bosser på den. Og det er de her 6 pins, som nu på denne her sidder nede i venstre hjørne. Og det er så de 2 pins i midten. Og plussen, den skal vende indad. Så sætter vi lige på der. Sådan. Se, så skal vi have flashet noget firmware. Og til det skal vi bruge et micro USB. Sådan igen. Så sætter vi den i siden på den, og så skulle den meget gerne lyse op her. Og det gør den. Nå. Det vil vi så gøre. Så går vi ned i firmware flasher. Slam bam. Og så siger vi load firmware online, hvis man har internet, fordi den måske have den sidste nye. Trykker en gang på den, og så siger den snøt. Og den tager vi. Og så siger vi bare flash firmware. Og så skulle det meget gerne gå i gang heroppe. Nå. Okay. Ud med stikket. I med stikket. Prøver vi igen. Load firmware online. Og så flash firmware. Tihi. Så det var det. Lige firmware flasher. Og så kan vi jo faktisk se, så skal vi have i hvert fald have en connected. Det er da helt sikkert. Connect. Så lige smider den her over, holder den så lige som jeg nu kan. Altså jeg flyver manuelt. Jeg skulle sådan set lidt ligeglad med, om den er kalibreret eller ej, men vigtigt er, hvis man ikke flyver i manuel og lige at få den på en plan overflade. Nu ligger der selvfølgelig en saks i vejen, kan jeg se. Få den på en plan overflade, som det nok ikke er her hos mig. Og så calibrate accelerometer. Og det tager lige et sekund eller 2, lige inden den lige kommer i gang med det. Så reset access. Se. Nu fordi at jeg har sat mit board lidt, altså drejet den 90 grader i den, så kan I nok se, at det her det er fremad på den, altså her. Hvis jeg så peger den nedad, så vil den dreje til siden her på. Ikke? Så det tyder på, at jumpings helt galt. Så det vil vi gøre, vi går ind i configuration og går herned i bunden til venstre, hvor der står board alignment, your adjustment. Og sætter den på 90 grader. Og save. Rebooting, ready. Vi sætter op, og så tester vi. Det virkede. Så hvad skal vi så? Ja, så skal vi jo ind i noget configuration. Og der er det nemlig sådan med, jeg ved ikke om det er den nye firmware eller hvad det er, men enable ppm, fordi vi kører ppm på den jo. Enable battery voltage monitor, det har jeg ikke, så det har jeg ikke noget at bruge til. En god ting er at don't spend maskiners when arming. Og så gemmer vi sgu. Rebooting ready. Super. PID, det kan man lige så godt
Jeg ved ikke, hvordan fanden jeg vil have den til at stå. Det er meget forskelligt. Det er alt efter, hvor aggressiv man har tænkt sig at flyve og alt muligt plat. Men dem her, det er nogle, jeg har fra Dennis. Og de passer sådan nogenlunde godt til mit flyvning. Det har ikke skide med at gøre med, hvordan den reagerer PI settings. Det her det er simpelthen bare en stikskaling. Det hedder en stikskaling på KK-board. Den her, det er noget procenttal, som den skruer ned for din PI settings. Jo mere gas du giver, der har jeg fundet ud af 50 passer nogenlunde i hvert fald med den der. Det er alt efter, hvor aggressiv man har tænkt sig at flyve. Det kan være, at man overhovedet ikke, at det ikke passer til ens flyvning. Så nu ved jeg af erfaring, at jeg skal den her lidt højere op, så jeg prøver her med 3. Den her kan jeg sgu ikke huske, hvad jeg har den på. Lad det være 60, måske. Jeg ved det ikke. I don't know. Det kommer meget an på ens stil og flyve, selvfølgelig også. Hvor du har dine ting hen, og vægten af den, og der er flere ting, der spiller en rolle. Ja, jeg kan da også. Lad os sætte den og 30. Rød. 10. Og den er... det er sgu ikke... Det er lidt vild settings, det er ikke sikkert, det virker overhovedet. I don't know. Maybe. Så går vi ind i Command Line Interface, og så kan vi skrive dump, D-U-M-P, og så skriver den alle de ting, hvordan boardet er sat op. Så går vi op og kigger, skal vi fundet loop time. Den er der. Den står på 3500, den skal vi have sat ned på 2500, fordi det passer så nogenlunde med de PI-indstillinger, hvad man har, ellers så skal man rode rundt i det, og det bliver bøvle og meget vejen. Så skriver vi set, mellemrum loop time, mellemrum er lige med 2500, sådan, enter. Loop time set to 2500. Så hvis vi så kigger igen, skriver dump, og så går op og finder vores loop time en gang til, så skulle den meget gerne stå på 2500, det gør den. Det var der så egentlig er i det nu, det er simpelthen bare at binde den med en fjernbetjening, og sætte noget strøm til den, og se om det duer. Nu har vi fået ult. Det er væk. Og ikke den der selvfølgelig. Så er det sådan set bare lige at sætte fniller lidt med. Og få dem til at passe. Det giver altså ikke gøre noget, fordi det er lidt hygge fnillerarbejde og sådan lidt. Så vi skal have testet noget browserværk. Det har vi jo fået sat i jo, så mode select. Det der har jeg indtil derhen, fordi jeg ved sgu ikke lige hvorfor. Jeg flyver manuelt, så jeg har ikke brug for alt muligt pjat. Jeg har engang prøvet med noget Horizon, men det kunne jeg altså ikke få til at du, så man kan sætte en beeper på eventuelt. Så skulle meget gerne beepe. Det gør den ikke. Nå, der skal saves. Woohoo! Den virkede i hvert fald. Jeg har lige tænkt mig at kalibrere mine EC'er, så kan man også så kan man også bruge den her pivsmarte software til. Så hvis vi lige tager, man skal lige lave en flueben hernede for at overhovedet nogensinde kunne komme til at skrue rundt i sin maskine. Så kan vi rulle lidt med. Dårligt man nu har lyst til. Så hvis vi så fjerner battery fra den, simpelthen disconnecter den. Strøm. Slå den der. Sætter den der op på fuld knald. Sådan der. Og så sætter strøm til. Og så bipper den.
på mystisk vis. Og så sætter vi den ned igen. Og så skulle de meget gerne være kalibreret. Da. Så nemt var det. Men det var faktisk sådan set mere eller mindre egentlig det. Så skal der så skal vi have skruet nogle propelleradapter på og nogle propeller. Og der skal vi selvfølgelig bruge vores Loctite og vores lille bitte Umbraco nøgle. Tumpefin. Se, vi skal jo vi skulle have sat nogle propelleradapter på. Og vi skal de her kabler her stripse lidt op, sådan så det ikke ser så nårler ud. Se, der kan man sådan set bare lægge dem herinde. Eventuelt. Så var man vil det. Så skal vi bruge nogle strippers. Vi skal på en eller anden måde have lavet et eller andet med de antenner her. Så kan vi eventuelt sætte sådan. Eller der. Men jeg venter lige lidt med de her antenner, fordi at der kommer jo også i video nummer 2 kommer der FPV-udstyr på. Så den venter vi lidt med, men jeg kan lige starte med at strippe dem op i hvert fald. Det skal jeg jo gøres. Sådan. Klip. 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 Og klip. Så. Superb. Den bosser her, den skal vi også have gennem et eller andet sted. Det skal jo gerne være et sted, hvor den ikke bliver lukket alt for voldsomt inde. Jeg sætter et stykke velcro på den. Hvad skal man ellers bruge sine velcro-stumper til? Så går den herned i selv. Så går den i hvert fald ingen steder. Så. Simpelthen. Men så er det jo faktisk at propelleradapter. Det hvad vi skal bruge, det er faktisk dem her.
Se, man kan få nogen, der går clockwise, og man kan få nogen, der går counterclockwise. Det er jeg fuldstændig ligeglad med, fordi at man tager alligevel dem her, de forsvinder, de her til at spænde propeller på med. Så det vil jeg gøre. Jeg får fået fat i sådan nogle 4 mm låse duddel nogen. Dem køber man jo i stakkevis, så hvis man smider en væk, så siger man bare, nå, nu må jeg lige tage en ny ud, fordi dem har jeg alligevel så mange af. Og de er faktisk lettere, dem her låse nogen, i stedet for dem her skide pivsmarte dimser. Så skal vi have vendt sådan, at vi kan få nogle små skruer i. Og til det skal vi bruge vores lille bitte Umbraco nøgle. Og så skal vi faktisk have fundet den rigtige længde på dem. Og jeg vil snart tro, altså de må ikke, jeg kan lige prøve at skrue en lang ind i, så kan vi lige prøve at se, how that look. Vi skal alligevel have den ud igen, fordi den skal alligevel have Loctite. De må nemlig ikke gå for langt i, og det er nemlig sikker på, at den her den gør. Ja, det gør den. Jeg ved ikke, om man kan. Altså, hvis man kigger ind under, når man skruer skruen i, det er den sæt løs nu, så må den ikke gå igennem. Du må godt gå igennem et gevind eller to, igennem der, hvor du skruer den i. Hvis den er for lang, så går den altså ned i spoleren hernede, det duer ikke. Så den er i hvert fald for lang. Så de lange, der følger med, de duer i hvert fald ikke. Så væk med dem. Så er det de korte, vi skal have. Der er vist kun 2 forskellige længder. Der er korte, og der er lange. 2. Skal vi bruge sådan en stump fra velcro af. Det bruger jeg altid igen. De er til at smøre noget Loctite ud på. Og så er det ellers bare i gang. Okay. Og der er 16 stykker i det hele. Så det kommer til at tage lidt tid. Og 16. Nej. Så. Nu kan vi skrue nogle propeller på. Pivsmarte 540. Se. Nu er det her godt nok version 1 motor, så vi skal have en lille bitte bøsning på.
hvis man glemmer den, så flyver det altså ikke ret godt. Se, det er fronten. Og så skal vi have nogle propeller, som drejer mod uret, med uret, mod uret, med uret. Vi starter med den her op. Det var mod uret, så det er den her. Den drejer den vej rundt. Den her, den drejer med uret. Så det er den der. Mod uret. Så det er denne her. Og så den sidste kan jeg jo kun sætte her. Så nu sætter vi dem her på alligevel. Fordi jeg ikke lige har de andre godt nok. Men jeg ved da, hvor jeg har dem henne. Se, der kunne man eventuelt bruge sin lille bitte umbrakonøgle til at spænde med. Men ja, jeg har bare bøjet så mange af dem her, så jeg kan godt lide at bruge en tang. Så. De her antenner, som vi snakkede om, altså den er faktisk mere eller mindre en flyveklar lige om et øjeblik. Så man kunne da lige bruge lidt tid på lige at prøve på at få dem sat fast på en eller anden måde. Det er det, jeg har tænkt mig. Det er faktisk at bruge en strips. Sådan en her. Få en lodret op. Hvordan skal den vende? Hvad er smartest? Det er nok smartest sådan her. Få stripsen til at pege lodret op. Eventuelt. Sådan. Fordi så kan man via krympeflex, skal lige have den klippet af en rigtig længde. Så kan man nemlig med sit tynde krympeflex få den over antennen og stripsen. Vi lige have en rigtig længde. Sådan der. Jeg er overhovedet ikke ramt af en ski. Sådan der. Og så kan man lige krympe den en gang. Og så skal jeg love for, at den bliver hængende. Det samme kan man gøre herude. Altså jeg kan godt lide at få dem i 90 grader, som sagt. Og derfor sætter vi en her også. Hvis vi kan det. Der er ikke alverdens meget plads lige. Der kan jeg godt lige sætte den. Så. Sådan der. Eventuelt.
så få sin anden antenne her på. Ikke? Det var den der. Vi skal have noget krumpe. Så. De skal selvfølgelig lige varmes op, de her krympeflex, sådan så de lige krymper, og så falder de ikke af igen nemlig. Men det her er altså en super god løsning. I princippet kan man tage noget kontaktlim og sætte de her skiben på. Hvis der er man vil flyve med ben. Og så har man faktisk egentlig en 250 quadcopter hjemmebyg, som vejer, jeg ved ikke, hvor meget vejer den, tror jeg. Okay. 287. 400 gram lige ud. Så er det færdigt. Vi har lige sat nogle strips på antennerne. Vi har nogle ben på. Og hvis man bruger de ben her, så skal man lige huske lige at give dem noget kontaktlim. Fordi at de holder ikke ellers. Den vejer 400 gram. Og næste skridt vil det så være nu at få noget FPV-udstyr på. Kamera foran, hvor der skal nok lige laves noget kamerabunker. Vi skal have den skåret ud. Vi skal have den forbundet. Der er nogle ledninger, der skal løjes sammen fra kameraet derfra og ned i videomodtageren og over i mit ekstra 12 volt, som jeg har fået lavet der. Via sådan en eller løjet direkte på, det bestemmer man lidt selv. Men det er i hvert fald næste skridt, hvad der skal til. Så men i hvert fald, den burde være flyveklar, den burde være lige til at flyve med. Sådan som den står her. Sådan er det.